Hey, hvad så, guys? Det er Stardust Mirko her med min første danske Yu-Gi-Oh! Video, Yu-Gi-Oh! Swag. Og i dag, der kommer jeg til at starte det danske samfund inden for Yu-Gi-Oh! Her på kanalen. Fordi jeg var også holdt på det engelske, fordi jeg kommer mere inden for det kompetitive og alt det der. Jeg kommer til at være den nye danske Yu-Gi-Tuber, som I nok vil se i hvert fald på. I genkender mig måske fra min gamle kanal. Måske hvis nogle af jer er gamle følgere og sådan noget. Men i hvert fald, hvis der også nogle af jer, der er gamle følgere for min anden kanal, så må jeg gerne følge den her, tak. Og for jeg bliver lavet noget dansk Yu-Gi-Oh! Så vi kan få det danske Yu-Gi-Oh! Samfund lidt mere op at køre i hvert fald. Fordi der er noget af det, der halter en lille smule på grund af den. Det kommer an på en anden video. I hvert fald, jeg vil komme til at starte med at vise jer, med at forklare jer, hvad det her, det kommer til at gå ud på. Og nogle af de ting, det kommer til at gå ud på, det er, at jeg vil starte med at købe nogle boosterpacks, og så vil jeg åbne dem for jer. Og jeg er på en måde sådan professionel nybegynder-agtig, eller jeg er mere professionel nybegynder lige nu, fordi jeg har stadig et par ting, jeg skal lige have styr på inden for spillet. Men jeg vil lære jer omkring, hvordan spillet fungerer, og hvordan I kan finde ud af, hvad skal I forberede på i det nye format og sådan noget. Ting, bla bla bla. Og så vil jeg også vise jer, hvor I helst skal spille spillet, og hvor I skal købe kort, og hvor I ikke skal købe kort. Det skal jeg nok sørge for at vise jer på et andet tidspunkt i en video. Men i hvert fald, jeg skal snart til afsted, fordi jeg kommer til at købe en booster, som jeg vil åbne for jer, og så vil jeg forklare en lille smule andet omkring spillet, og omkring tingene om det. Så hvis I har nogle små problemer omkring spillet, skal jeg nok forklare det, og hvis I har nogle spørgsmål, så må jeg gerne sige det i kommentarfeltet. Og lige en sidste ting. I må gerne like videoen, hvis I synes, at jeg fortsætter det danske Yu-Gi-Oh! Her inden for det danske samfund. Så det vil jeg virkelig, det vil jeg sætte meget pris på. Og i hvert fald, jeg håber, vi snart ses lige om lidt, fordi jeg skal lige afsted. Så peace. Nå, hvor kom vi fra? Nå ja. Ja, det gik meget hurtigere, end jeg havde forventet, så men jeg har 6 boosters af Maximum Christ, som er ikke det nyeste sæt, men det næst nyeste, hvad man skal kalde det for. Jeg købte den i stedet for den anden, fordi at det er det, jeg lige vil forklare en lille smule om, men jeg skal i hvert fald lige forklare, at der er høje priser i mange af de her pakker, i hvert fald dem her. Så jeg vil helst have, at I skal gå efter dem her lige nu, eller jeg vil faktisk have, at I ikke skal gøre det, for at være helt ærlig. For at sige, men jeg smider lige dem her væk, og så skal jeg lige forklare det. Okay, nu har jeg lagt boosterne for mig, og nu skal jeg forklare, hvorfor I ikke skal købe boosters. For det første, boosters koster 35-40 kroner i Danmark, og nogle steder, hvor de har boosters relevante ting til salg, koster 100 kroner for 3. Men jeg købte to gange, så jeg købte for 200 kroner for 6 boosters. Så det er egentlig en okay pris, synes jeg. Men I skal helst ikke købe boosters, fordi der er en grund til de kort, som I søger efter inden for boosterne, I vil aldrig risikere at få dem rigtigt, fordi der er chancer for det, men I vil bruge flere penge ved at købe boosters, end I køber dem online. Så jeg siger bare for at vise det. Så for eksempel, jeg vil for eksempel gerne have Asmod som Snygrams i de her, fordi de er højeste. Fordi de er højeste, de dyreste kort indtil videre. Og det er derfor, jeg har købt dem i stedet for Call of Duty, fordi Call of Duty har ikke nogen dyre kort overhovedet, så jeg vil ikke kunne få nogen penge tilbage. Men det kan jeg ikke dem her, for der er risiko for det. Så det er bare for at forklare jer, at I ikke skal købe boosters, så I skal helst købe dem online. I skal ikke købe for Kelsor, I skal ikke købe for Fnatic, fordi det har jeg gjort, det var rigtig dumt. I skal købe for Cardmarket. Cardmarket er en europæisk sidebord. I kan købe enkelte kort for en vis pris, men I skal også godt nok betale fragt for det, men det er også ligegyldigt, men prisen er mest relevant for det. Så hvis jeg kan bruge det bare noget okay i her, så vil jeg være glad. Men ellers, så er det bare for at forklare det sådan der. Men i hvert fald, nu skal vi til at åbne de her boosters, så lad os se, hvad vi kan pulle op for de her boosters. Okay, så gutter og gutinder, så nu har vi dem klar. Jeg ved ikke, om der er nogen piger, der simpelthen vil sige, ja, en pige, der ser med, så må I gerne skrive i kommentarfeltet, det vil være rigtig dejligt. Så, men i hvert fald, lad os lige åbne den første boosterpark her. Det skal nok blive rigtig dejligt. Men I køber kun boosterpark, hvis I har lyst til det af en eller anden årsag. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan er det bare. Nå, vi starter i hvert fald med Supreme King Dragon Darkroom. The Phantom Knight of Lost Barber. Zodiac Hammerkong. Det er okay.
BBS BCore M3 or Subterra Finis. Okay, sådan en decent. Og så er der bare Boon, og sådan noget andet bullshit, som jeg ikke gider gå over. Nå, næste par. Og ja, desværre er jeg ikke ligesom IQ Miller, som startede sin Yu-Gi-Oh! Side på den måde, så hvis I ikke har set ham, så vil jeg gerne have link i beskrivelsen for ham. Vi har Primal Cry, BEF Zeros, Speedroid, en Performer Power, og så... Oh my god. OMG, guys. Okay. I'll take this. What the fuck? Okay, jeg ved godt, hvad jeg sagde omkring, hvad jeg sagde lige før, men det her, det slår altså alle odds inden for en start booster, lad mig bare sige som det er. Ass Blossom and Joe Spring. Jeg tager godt den her. Holy motherfucking shit. Det her kan da bare ikke være rigtigt. Jeg åbner og pakker, og så er det her, der sker. Okay, Zeros, Phantom, wait, det er faktisk okay. Phantom sparer faktisk okay, og det tager faktisk mange spillere den op. Duel of the Lies, en og Secret, what the fuck? Okay, det her, det er lidt sygt. Jeg sliver lige den op, fordi for det første er den Secret, og så er den faktisk ret pæn efter min mening. Dobbelt Secrets på to random parts, what the fuck? Og din dansk efter en anden? Oh shit. Men vi kan jo ikke sikre, at der ikke kommer andre secrets, fordi jeg tog faktisk for en helt booster, for at være helt ærlig. Men sådan er det i hvert fald. Subterra, nej ikke Subterra, hvad snakker om? Spirals. Spirals, Subterra, TCC, Exclusives, så. Men i hvert fald. Den femte, forhåbentlig kan vi pulle noget, som ikke er Ash. Eller i hvert fald noget der. Sabotage, det er et godt common kort. Jeg vil være råd til faktisk bruge mange decks. Der er Contract og... Spiral Ultra Rare, what the fuck? Okay, sidste pakke. Kan vi måske pulle et eller andet godt? Men igen, det der, det er for sygt. Jeg ved ikke, hvad jeg har startet ud på. Men i hvert fald Troop Dragons og... Det er sådan decent, vil jeg i hvert fald sige det. Men i hvert fald, det her er fucking insane, dude. What the fuck? Ass Blossoms and George Spring. Det her, det er måske literally insane. Jeg ved, vi prøver at starte med at vise, at det er dumt for at købe boosters, men nu kan jeg se, hver gang nogen siger det, ikke? Så sker der det her crazy shit. Det her, det er så vanvittigt. Men i hvert fald, jeg vil i hvert fald sige en ting til jer. Tak fordi I så med, og husk nu at give videoen et kæmpe stort like. Og hvis I virkelig synes, at jeg skal fortsætte med det danske Yu-Gi-Oh! Her, for det, så vil jeg gerne høre det fra jer i kommentarfeltet og give nogle likes til det. Og hvis I er piger, der ser med, så må jeg også gerne sige, helst sige i kommentarfeltet, ellers tror jeg bare, det er drenge, der liker videoerne faktisk. Men i hvert fald, tak fordi I så med alle sammen. Og lad mig i hvert fald sige, som det er. Jeg håber i hvert fald, I kommer til at nyde det, fordi jeg vil fortsætte med det danske Yu-Gi-Oh! Her, hvis det går godt. Og det tror jeg nok, det går godt, fordi jeg lader lige være ikke den her motherfucker. Oh my god. Men i hvert fald tak fordi I så med, og vi ses en anden gang. Peace!